Vi har så et nyt koncept til drægtalen i dag. Vi har stadig vores elskede Jason med. Dog har jeg husket hans kære halsterklæde. Så går vi i gang. Lad os prøve at nyde det. Det er godt, Jason. Det er godt for videoen. Shit. Shit. Kæft. Det er noget, lære bedst. Han har godt nok meget i sig i dag. Jeg kunne bare... jeg kunne kramme en bamse. Jeg kunne kramme en bamse lige nu. Okay. Bare det ikke det mig. Du er ikke en bamse. Nå, okay. Okay, hvad er klokken i dag? Klokken er kun... Du skal spørge, hvad jeg har at sige til kameraet. Hvad har du at sige til kameraet, Jason? Klokken... Hvad er klokken? Klokken den er kun 20 over 12. Det vil sige, at... jeg har slået min rekord med 20 minutter. Husk på, han er asiat. Han knækker meget nemt. Og jeg kunne virkelig godt kramme en bremse lige nu. Så er vi klar.